Philip Eads, jeg kunne godt tænke mig at starte med at spørge dig, om du kan fortælle kort om dig selv? Jo, det kan jeg. Jeg hedder som sagt Philip, og jeg er 48. Jeg er far til to fantastiske teenagebørn på 16 og 18. Og så er jeg lige blevet ansat her i klubben som ungdomskoordinator. Hvad har du arbejdet med, før du kom til Nørrebro United? Jamen, jeg har været fodboldtræner igennem de sidste 14 år, og så har jeg uddannet pædagog, og har som pædagog arbejdet med institutionslivet, børnehave- og vuggestuelivet. Jeg har været i en klub for fysisk og psykisk udviklingshemmet. Så har jeg igennem livet været tourmanager for nogle unge hiphop-rapper. Jeg har lavet MC Fight Night, været produktionsassistent og chef på MC Fight Night. Jeg har kørt taxa, jeg har været kurér, jeg har lavet mange spændende ting igennem livet. Men de sidste 5 år har jeg været meget fokuseret på fodboldtræning og min pædagogik som socialpædagog. Hvis vi lige springer til vores klub her, kan du så sige noget om, hvad din primære opgave kommer til at blive? Jamen, min primære opgave her i klubben kommer til at være rekruttering, fastholdelse, lave nogle events, hvor vi kan rekruttere en masse unge mennesker, være med til at styrke den sportslige del af setup'et, træningssetup'et, være med til at uddanne trænere, hyre nye trænere ind, mange forskellige spændende opgaver, som jeg har fået lagt på mig. Du har jo tidligere været i B903, ved jeg. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvilken forskel der er på B903 og Nørrebro United? Jamen, der er faktisk en større forskel. B903 er en klub, der ligger et sted, hvor Nørrebro United er en klub, der bevæger sig i et område med meget lidt plads, meget små baner. Så der er en del bevægelighed rundt på Nørrebro for at komme rundt til alle de baner, som vi er på. Så er Nørrebro United en nyere klub, så hele setup'et er selvfølgelig i B903 mere til eliten og til bredden på samme tid, hvor her der er vi en breddeklub, som prøver at rejse sportsligt. Hvad fik dig til at tage til Nørrebro United? En hammerende spændende stilling som ungdomskoordinator, hvor jeg kan få lov at koordinere min kæmpe passion for fodbold og min passion for socialpædagogisk arbejde. Det var det, som var hovedpointen. Jeg skrev bachelor for 6 år siden, der handlede det om arbejdet med unge mennesker igennem fodbold på Nørrebro. Så den lå lige til højre benet, da jeg så stillingsannoncen og tænkte, den der, den skal jeg bare have. Og hvis vi kigger her til sidst, lidt ud i fremtiden, hvilken forskel har du været med til at udfolde i Nørrebro United? Jeg har forhåbentlig været med til at sørge for, at vi har været bedre til, kan være bedre til at fastholde de unge mennesker, specielt fra uge 13 op til uge 19. Der kan frafaldet godt være ret stort, så jeg har forhåbentlig været med til at skrue på nogle knapper, så hele sportslige setup er blevet bedre og skarpere, så det er mere interessant for de unge mennesker, og vi kan på den måde holde dem her i klubben, i stedet for at de søger til Skjold B93, B903 for eksempel, så vil vi jo gerne beholde dem her på Nørrebro og være med til at udvikle og sørge for, at de har det sjovt og er en del af foreningslivet og bliver glade for at spille fodbold. Tak skal du have. Det var så lidt.